inviteret til at være med som kunstner og være med til at arrangere forskellige udstillinger og forskellige tiltag. Og det er simpelthen den første udstilling i det regi. Så derfor en K1'er. Så et par gange så rammer vi en K3'er, så må vi jo se, hvad der sker. Huset styrter sammen, eller... Det er sådan den korte version, det kan vi fortælle mere om bagefter. Og så har vi været så heldige, at Bente Buchhave har sagt ja til at komme og holde åbningstalen, og det er jeg helt vildt glad for. Bente har jeg mødt ved forskellige lejligheder, og faktisk mest uden for Thisted Kommune. Bente bor også i Thisted Kommune, men vi har rigtig meget af vores virke ud af kommunen. Men jeg har mødt Bente i regionalt regi, hvor hun er konsulent på at revidere nogle af de kulturaftaler, der lå i gamle amt på vej over i regionen. Og der tænkte jeg bare, at her er simpelthen et menneske, som brænder helt vildt for det her kunst- og kulturområde, og som er helt vildt kompetent omkring hvorfor og hvordan. Så, og Bente, hun med vanlig gnist, så hoppede hun på. Jeg håber ikke, der var for meget, jeg glemte at fortælle. Men det tager vi bag. Så tusind tak, fordi du vil. Jamen, mange tak for indbydelsen til at komme her. Tak til Kunststraf for invitationen til den her udstilling, der hedder Kunsten og Trækunsten. Og det er udstillingen, der er den konkrete anledning til, at vi mødes her i dag. Og samtidig ved jeg jo, at vi som kunstnere hver for sig og sammen er engageret i mange andre sammenhænge. Vi mødes her i et autentisk miljø på et fyr, som med jeres medvirkning får en ny iscenesættelse. Det bliver et tredje sted, en mødeplads med en særlig stemthed, og det mærker man allerede, når man går rundt her, lige inden det hele starter. Et sted, som vi vælger at komme til helt frivilligt. Det er et sted, der er præget af lyst, engagement. Det er et sted, vi vælger at komme af os selv, fordi vi har en forventning om, at her bliver vi beriget, udfordret, eller hvad der nu ellers vil ske. Og det er jo sådan, at som kunstnere, så vi sidder i en dybde inden for det felt, der hedder kunsten. Men I er også kendetegnet ved, at I har en bredde i forhold til at nå det lokalsamfund, som I er en del af, og også meget længere ud. Men netop den der dybde og bredde, den kombination er helt fantastisk. Og så skærer vi også opmærksomheden om det, der er udenfor. Fordi vi synes ikke, at I hverken jer selv eller os skal blive nødø. Og det er en god ting. I inviterer ind til et undersøgende fællesskab. Kulturtræf er for mig at se et undersøgende fællesskab. Her kan man komme som ung kunstner og få lov at bo her over en føddel. Man kan få lov at få inspiration. Man kan få lov at blive udfordret. Man kan få lov til at få den feedback, som vi alle er så afhængige af. Uanset hvad vi arbejder med, så har vi brug for, at der er nogen, der ser det, vi arbejder med, giver en feedback, så lever vi med det, og så udvikler vi os. Så i Kunststraf, jeres gruppe, I er både aktører og ambassadører for kunst. Og det er en kunst i forståelsen levende og dynamisk. Altså, I har noget på hjertet. Og så har jeg slået de 4 temaer an, som jeg gerne vil tale om. Så nu går jeg over til det første tema. Og det første tema, det er kaldt fyret i en ny sags tjeneste. Fordi Hanstholm fyr blev indviet i 1843 som det første fyrtårn på Vestkysten. Fordi englænderne synes, det var en god idé. Og i 1979, så blev stedet så fredet, og det blev kommunalt ejet. Og det blev et sted, hvor museer, kunstnere og andre kunne udstille. Det blev altså et slags kulturhus, kan man sige. Men jeg vil gerne her under det første tema dvæle lidt med metaforen fyrtårn. Fordi det er naturens store metafor. Her lige ved siden af, der ligger kirken. Det er troens store metafor. Men fyret er naturens store metafor. Fyrtårnet er en landkending. Lyskajen, den fejrer hen over havet og belyser en del af det ukendte, og gør det dermed bedre kendt. Det er selvfølgelig ikke meningen, at skibene skal sejle mod fyrtårnene. De skal i stedet sejle efter andre fyrtårne, og blive lidt videre og videre ud i det, som før var ukendt, men nu bliver mere kendt. Så fyrtårnet er en metafor, der handler om at lede på vej. Hanstholm fyr er fortsat en bygning og en landkending i en helt speciel natur. Men det er også et indhold.
der bidrager til at oplyse liv ved at belyse noget ukendt, søge det ukendte, udfordre det kendte. Hanstholm Fyr er placeret midt i en natur, der er stemt til at sanse, filosofere, meditere, udfordre bølgerne, finde rav og skærpe udsynet, og hvad jeg ellers skulle finde på at sige. Men når kunsten flytter ind på fyret, så udvides mulighederne for at kaste lys på del af det landskab, der optager os som mennesker. Lige her, hvor storslået natur, kulturarv og kunsten mødes. Her kan vi føle os både hjemme, og vi kan være verdensborgere ved porten til Atlanten. Hver enkelt af os kan være det menneske, der søger flere fyrtårne for at opnå opløsning af sit eget og andres liv. Derude i naturen og herinde på fyret er der mulighed for at sanse, erkende livet og verden på en anden måde, end vi kan med fornuften. Vi er måske lidt tættere på det, som man vil kalde hjertets visdom. I dag er det 170 år siden, at fyret blev indviet. Og også i dag er der brug for fyrmester. Fyrmester, der tør kravle op i tårnet og se sig op, tage pulsen på tiden og samtidig være tro over for det, der er det allervigtigste, nemlig at være menneske. Og det er vigtigt med mennesker, der har lyst til at stille spørgsmål og eksperimentere med de store eksistentielle spørgsmål. Fordi det er det, der gør, at vi bliver synlige for hinanden og for os selv. Kunstnere kan gennem deres kunstværker og kunstneriske processer etablere de nuværende øjeblikke, hvor vi næsten på magisk vis synes, at fortid, nutid og fremtid forenes. Det andet tema har jeg givet titlen Kunsten at træffe kunsten. Den samme titel, som udstillingen har. Flere forskere står i de her til lyd for et nyt velfærdssamfund. Et velfærdssamfund, der understøtter de menneskelige ressourcer, hvor mennesker er det allervigtigste, hvor vi værner om menneskets identitetsdannelse og udvikling, alene og sammen med andre. Som mennesker skal vi, ifølge Sten Hildebrandt, udvikle hjertets visdom. Og vi skal turde kaos. Hjertets visdom kommer indfra, og det opnår vi, hvis vi træner hjertets intelligens. De forskere, jeg har læst, der taler om det her, de siger, at vi skal træne 5 aspekter af det at være menneske. Vi skal træne hjerte, krop, kreativitet, åndedræt og bevidsthed. Som gruppe bidrager kunsttræf til, at unge kunstnere kan etablere et tillidsforhold til kaos her på fyret. Og det bliver muligt at sætte sig ud over den eksisterende orden. Jeg har jo læst om dig i avisen, Anne-Maj Lundrøe, og jeg synes, at du for en tid har etableret et kreativt forsøg, badet kroppen og ført en engageret samtale med materialet kalk. Og herigennem har du udvidet bevidstheden om materialets muligheder i et visuelt sprog. Hvis alle mennesker skal have mulighed for at træffe kunsten, så kræver det, at vi alle sammen gør en indsats, uanset om vi arbejder som kulturformidler, pædagoger, lærere eller kunstnere. For vi ved fra kulturvaneundersøgelsen, at det, der er den største hindring for at træffe kunsten, det har noget med geografi at gøre, og så har det noget med holdninger at gøre. Vi skal vække det personlige engagement, hvis alle skal have mulighed for at træffe kunsten. Og vi skal bidrage til det, hvor end vi er. Men hvis vi skal træffe kunsten, så skal vi skifte gear. Forskeren Kjeld Fredens har i mange år talt om, at vi skal væk fra haretiden og tilbage til skildpaddetiden. For han siger, at det er i skildpaddetiden, at vi skifter gear, at vi bliver langsomme, vi fordyber os, og vi får forbindelse med det indre værdikompas. Og det er i den situation, at vi stiller spørgsmål. Derfor skal vi også møde kunsten i langsommelighed, fordi det er en mulighed for dybere indsigt, det er en mulighed for udvikling. Det tredje tema hedder kunstnermødet. Jeg ved jo, at flere af jer kunstnere, der indgår i kunsttræf, I er også formidlende kunstnere i forhold til børn og unge. Og det er især vigtigt i dag for børn og unge, at de får lejlighed til at møde de kunstneriske udtryksformer. At de får lov til at lære dem at kende. At de får lov til at skabe deres egne udtryk. Vi lever i et samfund, hvor tekst, billede, musik, drama, alle de mange udtryksformer og mange blandingsformer er tegn og kommunikationsmidler, som vores børn og unge gerne skal forstå, mestre og anvende i mødet med andre. For nogle år siden var jeg så heldig at få lov at bringe en gruppe danske unge fra forskellige steder i landet med toget op til Kalmar. Og de var noget spændt på, hvad der skulle ske deroppe. De havde meldt sig til forskellige workshops, kunstneriske workshops. Og de sagde på vejen derop, de var nu nået beklemt ved det,
Men det var godt, at de kendte den udtryksform, de skulle op og møde andre omkring. Da jeg hentede dem nu efter med toget og tog samme tur igen tilbage med nattoget, så sagde de, det var da udmærket, at vi gik ind til billedkunst eller drama, men det sjoveste var nu det sociale. Og det er det, som kunst meget ofte kan, det er, at det kan både etablere et sprog, men den kan også etablere en social kontakt, og det kan på den måde forene så mange af de ting, der er vigtige i vores tilværelse. Børn og unges kreativitet fordrer ofte en udfordring, og der er kunstnerne et rigtig godt element, fordi børn og unge har brug for at være helt ny til noget. Og det sker ofte, når kunstnerne kommer ind i billedet. Fordi så opstår det uformelle rum og en anden atmosfære, og de kan godt lide at møde mennesker, der er deres fag, der kan deres fag, der er autentiske i mødet med børn og unge. Samtidig er det jo mennesker, der ofte husker fantasien og magien, og det kan børn godt fornemme. De mærker kvalitet. Så på mange måder er mødet med kunstneren en kilde til fascination, engagement, skaberlyst og udtryksevne. Og mange af de børn, som har mødt kunsten, de søger efter nye fyrtårn. De søger efter andre kunstnere, andre berigende relationer, de kan indgå i. De søger måske ud over landets grænser, fordi kunstens sprog er universelt. Det vil sige, at det er rigtig nemt at møde nogen i Norden og i det øvrige Europa og hele verden, hvis man har et udtryk, som er universelt. Det sidste tema har jeg kaldt fyrtårnen, visioner og dette nu. Alle kommuner i Danmark arbejder jo med at have et godt omdømme. Hvad er det, vi gerne vil kendes for? Og hvordan udvikler vi os samtidig med, at vi bevarer det, der er vores styrke? Det, der er en udfordring for sådan en kommune som Thisted Kommune, er at forblive kulturdrivende og forbinde det, som jeg talte om i min indledning, både naturen, kulturarven, erhvervslivet, men i høj grad også kunst. Fordi der ligger et fornyende element i den dimension. Og der ligger måske en særlig fornyelse i at mixe de her elementer, jeg lige har talt om. Natur, kulturarv, kunst, pædagogik, læring. Fordi tilsammen udløser de en energi, vi ikke får hver for sig. Og det er mit indtryk, at kunsttræf er en kilde til ny energi. Jeg tror også, at det mødested, vi har her, den mødeplads, den er af særlig stor værdi. Det er et træfpunkt. Det er en måde at berige de her kendte lokaler på Hanstholm Fyr med nogle nye rum, nemlig legens, mulighedernes, dialogens og forandringsrum. Tillykke og held og lykke med arbejdet. Men her afslutningsvis, inden jeg slutter min del, så vil jeg gerne hente lidt inspiration for det, der nu har været min verden og er min verden, nemlig litteraturen. Og jeg vil gerne med de 2 citater, jeg kommer med her til sidst, minde om værdien af langsommelighed. For det er vigtigt, når det handler om at styrke hjertets intelligens. Først et digt af William Blake, som har skrevet noget om det at være til stede i nu. At se en verden i et sandkorn og en himmel i en vild blomst. Holde uendeligheden i sin hule hånd og evigheden i en time. I dag er vi samlet om kunstudstillingen Kunsten og træffer kunsten. En kunstudstilling, en påskeudstilling, er for mig at se et ritual. Og i min yndlingsbog, Den lille prins, der er ræven eksponent for det, man kunne kalde hjertets filosofi. Og den lille prins har det med at komme og vil besøge ræven. Nogle gange ret tit, eller på uhensigtsmæssige tidspunkter. Og så siger ræven, der må et ritual til. Han siger, men hvis du kommer på et vilkårligt tidspunkt, vil jeg aldrig vide, hvornår jeg skal klæde mit hjerte i festret. Et ritual må der til. Et ritual er det, der får en dag til at blive forskellig fra alle andre dage. En time forskellig fra alle andre timer. Den time, vi har glædet os til, den er nu kommet. Og med de her ord vil jeg gerne erklære udstillingen på det. Tusind tak, Bente. Hjørnet er åben. Ja, tag nu noget og drikke. Før vi går over, og der er
fantastisk fiskebord over i fyrmesterboligen, så vil jeg lige sige, at der jo hen over dagen også sker det, at Anne-Maj har en performance. Og at Anne-Maj faktisk har arrangeret, at når der bliver frigivet den her, hvad hedder den? Det kan du fortælle om. Med værket? Ja. Jamen altså, når vi alle sammen har været over og få lidt fisk, så går jeg over og klæder om, og så kan I finde mig nede i haven hernede ved et af træerne, lige her i østenden, og jeg laver en lille performance. Og den performance, den kører også på en video inde i et af rummene, hvis der er nogen, der ikke lige er til stede. Men det sker altså dernede, og det er uvist, hvor lang tid det varer. Det kommer lidt an på vejrforholdene. Så, men solen skinner jo, og det er smukt udenfor. Så ja, der er lidt køligt, men jeg vil satse på, at det bliver om en halv times tid. Måske klokken 3. Men det bliver nok ikke senere end 3, fordi vi har også en video, der kører klokken 4, som jeg skal oversætte op, og jeg skal nok lige bade bagefter. Så, men i hvert fald. Vi skal huske at sige en enorm tak til det gamle røgeri på havnen, fordi de har simpelthen stedet op med et fiskebord uden i. Altså, det har I så en halv time til at kaste jer over. Det kan være, at der skal 2 halvleje til for at nå igennem. Men der er både vin her, og der er vin derovre. Så værsgo.